Hej Sysu, i dag vil jeg vise jer, hvordan du bruger Skinedit Alpha 3 Pre 5. Hvordan du laver dit eget skin. Og ja, når du har filen her, når du åbner den, så har du en helt sådan mand. Og der er mange, der har sagt, for eksempel, hvorfor andre, for eksempel, hvis vi lige prøver at lave et ansigt her. Den der, vi tager på et eller andet farve. Så nu har vi så lavet vores hoved, siger vi bare lige. Og vi har brugt rigtig lang tid. Og så der er nogen, der har spurgt mig, hvordan du får dit skin ind, og hvordan du safer det. Jeg trykker ikke bare kryds. Jeg trykker file, og så save as. Den går automatisk herinde i computer og overførsler. Der kan jeg finde en af mine ting her. Den var der. Hvis vi lige prøver at åbne den. Og her. Så skal vi lige zoome ind. Der er altså lavet en militærmand med headset og det hele lortet. Så kan jeg godt se alle de der prikker der. Det har jeg ikke selv lavet. Det er skin i det, der har lavet det. Men når du nu har brugt så lang tid på det, vil jeg lige sætte på øjne på. Hvis nu har brugt sindssygt lang tid på den her for eksempel, og du gerne vil have lavet den her, så trykker du Add Noise. Så vælger du her, jeg tror bare jeg vælger 60, så I lige kan se det ordentligt der. Så kan I se, så kommer der sådan nogle bitte små prikker, hvis vi lige prøver at sætte den lidt højere op. For eksempel 100, så kommer der lidt mere af det. Og selvfølgelig, så er ikke kun de her farver imellem. Der er også herinde alt muligt. Altså, jeg skal dem de højere. Og så er der herinde, der kan du så designe en farve, for eksempel den her. Blev den pink. Så er den helt grøn, så blev den der farve. Og ja. Selvfølgelig, du kan også gå op her i settings og rode alt det her. Men det kommer nok i anden ting. Så og brush size, det er hvor stort område du vil male. Hvis du gerne kun male en af dem her, så skal du sætte den til 8. Fordi så får den sådan en sej side her. Og højre klik. Altså når du venstre klikker, så sætter du blocks. Men når du højre klikker, så sletter du. Så er der alt muligt her. Exit, save as, load og new. Men hvis det nu går op til mig, så vil jeg nok sige, den er bedst. Men hvis vi nu lige prøver, ikke? Og lige lave ham her manden. Mens flot ansigt. Bottom right. Der. Edit noise. Der. Jeg vil ikke sige på det 100 der. Det var det nu. Så ser den sådan her ud. Og hvis vi lige eller den her igen. Så lige så jeg sådan der. Og vi lige har brugt så lang tid på den, siger vi bare lige. Og vi gerne vil give den noget hår heroppe også. Sådan. Vi laver en linje. Vi laver også den linje, jeg vil have. Der. Der er sådan noget. Det var lidt mere. Nå, bare, det var bare lige mere. Men der er også mange, der har spurgt mig, hvordan du sætter dit skin ind, når man har købt spillet. Så trykker du der, save as. Vi kan bare kalde den The Pig Ninja.png. Det skal være det der bagved. Så saver du. Minimerer lidt der. Så går du herind. Den havde vi der. Så søger du det. Så kommer den frem der. Den tager sig ud på skrivebordet. Eller nej, det behøver jo faktisk ikke. Du kan være derinde. Så går I på jeres net. Jeg har lige installeret Marti, fordi jeg ikke kunne komme ind på min ven server. Og så Minecraft.net
skal lige ind på Minecraft, hvis jeg lige kan stave rigtigt her. Sådan. Hvor langt er det til et film? Tjekker lige. 4 minutter, okay. Så loader den her. Jeg er allerede logget ud ind på min Chris Frede. Trykker i profil her. Så trykker jeg på den der vælg fil. Den der. Så finder jeg derinde i overførsler. Så finder I det. Men så åbner I den bare, og så trykker I upload der. Men ja. Det var ellers del 1 af, hvordan du bruger MC Skin Edit. Og ja. Jeg vil sige tak, fordi du så med, og jeg håber, du nåede videoen. Så subscribe og tommel op. Så ja, YouTube. Vi ses. Hej.